Adrian Pewsey, angriber for Slytherin. Her lærer du, hvordan man undviger og udfører specialtaklinger. Dette er en mand-mod-mand-udfordring mellem en af dine angriber og det der irriterende spøgelse Edgar Klocks. Edgar vil forsøge at tage trumleren fra dine angriber og forhindre dig i at score. Edgar er en sand pine i øjeblikket, og din angriber bliver nødt til at bruge undvigemanøveren for at undgå ham. Edgar er en ekspert til specialtaklingen, så derfor bliver det meget svært for din angriber at beholde trumleren i mere end nogle få sekunder. Malfoy her med en påmeldelse. Du skal trykke og holde specialtræk-knappen nede og styre målet over den irriterende spøgelse. Slip knappen for at takle det. Brug undvig-knappen for at undgå ham. Og skyde knappen, når først du er i nærheden af målgrenene. Så svært er det ikke. Du har slået kollegerekorden!